Min hverdag kan virke ligegyldig. Vil ikke spilde min tid, men hvad skal jeg, når mit syn bliver mere utydeligt, og min verden er fyldt med detaljer? Så hvordan skal jeg se, når mit overblik falder til jorden som sten, og jeg helst vil flygte væk fra det hele? Jeg begynder på at løbe væk på mine ben. Jeg begynder at løbe til rytmen, så begynder jeg at føle som rytmen. Alting omkring mig taler til mig, er blevet sindssygt. Hvor skal jeg løbe hen? Jeg begynder at løbe til rytmen, så begynder jeg at føle som rytmen. Alting omkring mig taler til mig, er blevet sindssygt. Hvor skal jeg løbe hen? Det føles som om jeg er uovervindelig. Uret står stille, ingen tandhjul indeni. Skiftet ud med metronoms melodi. I mit hoved er der ikke rigtig er noget, der er vigtigt. Zoner de vandrer forbi i samme tempo, men ikke det samme melodi. Det er fint nok, måske det er bare fantasi, men i mit hoved har gaderne så mange ting at sige. Det er som om det hele er ved at løbe fra mig, men rytmen sætter alt det nye rammer. Det hele giver mening, når byen larmer. Jeg må nå det hele, for død eller sygdom tager mig. Der er sygt meget drama, jeg meget gerne vil til synet fra mig. Det vil slå mig fra ligesom strøm, når det lyner og regner. Men jeg er byens nye dreng, så jeg begynder at løbe til rytmen, så begynder jeg at føle som rytmen. Alting omkring mig taler til mig, er blevet sindssygt. Hvor skal jeg løbe hen? Jeg begynder at løbe til rytmen, så begynder jeg at føle som rytmen. Alting omkring mig taler til mig, er blevet sindssygt. Hvor skal jeg løbe hen? Nå, jeg er ikke blevet sindssyg. Jeg følger rytmen for alting i min by. Jeg er ligeglad, koldt som en snesky. Vil sige hvad du vil, jeg hører ikke efter. What? I want to do it. We'll do it tomorrow. Why are you such a... I'm not gonna wear my wheels. Why are you such a downer, Alex? I don't know. Born that way. Der rammer bordet, fordi de vil købe ting. Griner for ikke, jeg kan se de nervøse. Ingen sympati, jeg er alene på min bølge. Holder takten, min ben prøver at følge med. Jeg er ikke alene med din ensom følelse. Jeg gjorde det helt alene fra begyndelsen. Måske jeg bare skulle løbe for scenen af berømmelsen. Det er min by, det er mit sprog. Jeg er sindssyg, men også klog. Det er mit syn, jeg anså. Jeg vil kun løbe, jeg vil ikke gå. Det er min by, det er mit sprog. Jeg er sindssyg, men også klog. Det er mit syn, jeg anså. Jeg vil kun løbe, jeg kan ikke gå under. Det er min by, det er mit sprog. Jeg er sindssyg, men også klog. Det er mit syn, jeg anså. Jeg vil kun løbe, jeg kan ikke gå. Det er min by, det er mit sprog. Jeg er sindssyg, men også klog. Det er mit syn, jeg anså. Jeg vil kun løbe, jeg kan ikke gå under. Jeg begynder at løbe til rytmen, så begynder jeg at føle som rytmen. Alting omkring mig taler til mig, er blevet sindssygt. Hvor skal jeg løbe hen? Jeg begynder at løbe til rytmen, så begynder jeg at føle som rytmen. Alting omkring mig taler til mig, er blevet sindssygt. Hvor skal jeg løbe hen? Jeg begynder at løbe til rytmen, så begynder jeg at føle som rytmen. Alting omkring mig taler til mig, er blevet sindssygt. Hvor skal jeg løbe hen? Jeg begynder at løbe til rytmen, så begynder jeg at føle som rytmen. Alting omkring mig taler til mig, er blevet sindssygt. Hvor skal jeg løbe hen?